når jeg er færdig med den ganske korte fortælling, så forventer vi, at vi er med. Hej vloggen, det er Solvej fra Fashion Kids med en update. I tænker sikkert, skulle du ikke have været i Paris lige nu? Jo, det skulle jeg faktisk, men det blev åbenbart udskudt i et par dage. Og det var selvfølgelig min mors skyld. Igen. Lige siden jeg overtog det der latterlige akvarie, kan jeg ikke tænke på andet. Nu tror jeg, kan få flere turister til at komme, hvis man rundt i det der nederen havfrokostyme. Og nu skal hun så mødes med en rig japaner. Det går selvfølgelig ud over min sommerferie. Hej japaner. Den bedste blanding af viking og samurai. Eller smørbrød sushi? Ja, det kan godt være, men jeg er faktisk lige i gang med livestream. Livestream, okay. Hej, hej. Konnichiwa, minasan, genki desu ka? Oha. Hvad laver du? Jeg har en glædelig overraskelse, jeg gerne vil fortælle dig. Kommer du ikke med ud, baby? Kom nu. Kom nu, så går vi. Hej, moshimoshi, Akira desu. Utsu ni kowatte. Hai, kushiro yo, mo, omae. Utsu ni kowatte. Kono sushi da. Sushi. Så du det? Den klamme skildpadde forsøgte at bide mig igen. Ja, men sådan er det, når der kommer en stor fremmed fisk ned i dens akvarium, så føler den sig truet. Og så bider den. Ja, men altså, hvis den ikke kan klare mossen, så må den simpelthen bare ud. Er du sikker på, at det ikke er dig, der skal ud? Den der skildpadde bor der faktisk. Hvem? Ja, du. Ja, det er en barnbarn. Vi passer ham i ferien. Så lad os spørge publikum, hvad de helst vil se. Gammel skildpadde eller en smuk og yndig havfrue? Lad mig komme til. Hej. Hej. Det er ikke så svært, det her. Jo, shit, snitseren! Ej, du er godt nok stærk, hva'? Jamen, jeg har besluttet mig for at investere i akvariet. Ja? Ja. Det er jo fantastisk! Jeg tænker, at vi sammen, selvfølgelig. Kan vi gøre det her til et topmoderne turistattraktion? Det er jeg bare så klar til. Ja, det er så glad for. Og mor, husk nu, hvad du har lovet. Nå ja, det er sommerferie, du ved. Sommerferie, ja, lige præcis. Sommerferien er vores højsæson, ikke? Det er nu, vi skal rykke, hvis vi skal gøre det til en succes. Det er klar, selvfølgelig. Du er så langt ude, mor. Åh, skat. Vil du have, Paris løber ingen vegne? Vi tager dig til i efterårsferien. Det lover jeg, ikke også? Ja. Jamen, så synes jeg, vi skal fejre det her med en ordentlig omgang sushi. Sushi? Seriøst? Ja. Der er slet ikke noget at fejre. Hvordan ville du have det, hvis festen begyndte at spise mennesker lige foran dig? Det er sushi. Okay. Jeg kan godt lide sushi i hvert fald. Tadakimasu. Hey. Arigato. Hey, du itashimashite. Kannibaler. Hey, vent! Jeg hedder Leo. Jeg ser ud til, at vi skal holde sommerferie samme sted. Det kan godt være, men jeg skal i hvert fald ikke holde sommerferie med dig. Og slet ikke i det her ulækre akvarie.